Tusind tak. Se, det er tid at lave en lille snak, hvor vi præsenterer de top- og jagerpiloter på begge sider. Men det er en møg her, rent akustisk. Så det er umuligt at råbe folk op, hvis der er snak. Mikrofon kan ikke lade sig gøre, så det er sådan, at det er. Se, vi repræsenterer en lille sammenslutning, vi kalder for Vestfronten 1916. Det var også mine tab og drenge, der lå og forsvarede basen derude under det nedre drægtige allierede flyangreb. Men den virkelige held, det var selvfølgelig flyver. Og flyverne spiller ingen meget stor rolle i krig som sådan. For der er ikke særlig mange, og det når aldrig at blive et afgørende våben. Men de er vanvittigt fascinerende. De er også tidens helte. Fordi infanteriet, der ligger og roder rundt i mudder til navlen og har diarré og ikke har skiftet underbukser i en måned, de ser bare ikke særlig godt ud. Det gør piloterne, for de har en base, de har en god seng at ligge i, de har en oppasser, der sørger for rent tøj til dem, de får god mad at spise, og så er det generelt nogle meget vævre unge mennesker. Det er ikke sådan nogle spændfede midalderne, nogen som jeg. Så de regner sig til idolfotos, ja. Så ret hurtigt ind i krigen, så begynder der at dukke samlebilleder op i cigaretpakker og tyggegummi og den slags, med billeder af tidens flyverelser. Men se, Første Verdenskrig er faktisk ikke den første krig, hvor der bliver brugt fly. Det sker allerede i 1911, hvor italienerne roder sig ind i en militær kampagne i Libyen. Ved den lejlighed bliver der smidt to bomber fra et italiensk fly. Den ene dræber en kamel. Det er altså ikke voldsomt effektivt. I 1914, da krigen bryder ud, der er ingen af de krigsførende magter, der har egentlig luftvåben. Russerne er nede på at have 53 flyvemaskiner. Tyskerne har en del flere, for de har jo planlagt det her i mange år. Det ved en værd. Briterne har også en del, men vi snakker fly i 100-tal, ikke i 1000-tal. Man vidste heller ikke rigtigt, om man skulle bruge dem til, for de kunne flyve, men ja, jo, hvad skal vi egentlig bruge det til? Man valgte at bruge dem til observation. Flyet har jo den fordel, at det hænger højt op i luften, og deropfra, der har man et rigtig godt overblik. Det er rent faktisk noget nyt. Indtil da, der var det kavaleriet, der stod for observationer. Altså, man rider ud i landskabet med en lille tegneblok, og så noterer man, når man får øje på. Man får ikke det samlede overblik. Det kan man pludselig med en flyver. I de første måneder var flyene ikke bevæbnet, for deres opgave var ikke at kæmpe, det var at se og notere sig til. Men man lærer jo ret hurtigt, at det ville være rigtig fint, hvis jeg kunne komme hjem med mine fotografier, men modstanderen ikke gør det. For hver gang man forhindrer modstanderen i at nå hjem, så er der nogle af vores infanterister eller artillerister, der ikke bliver bombet i småstykker, fordi fjenden ikke kan se, hvor de ligger. Så begynder man sådan at improvisere sig lidt frem. Man tager jagtgevær med op, man tager pistoler med op, sågar signalpistoler kan bruges. Men der er ikke noget af det, der er særlig effektivt. For flyene er meget små, de er temmelig hurtige, og når man selv sidder i et fly, der bevæger sig med 1500 km i timen, og modstanderen bevæger sig med samme fart i den anden retning, så er det altså et lille bitte mål, der bevæger sig med 300 km i timen. Ydermere, så er det ikke nok at ramme flyet. Man skal ramme ind motoren eller piloten. For resten af flyet, det er bare luft og lærred. Kuglerne fløjter igennem, og der sker ikke en hast. Så man begynder at tage kæder med op. Man tager tørresnore, ræk, alt muligt, fiskenet, som man kaster ud og håber på, at det falder ned over modstanderen og vikler sig ind i den, og værsgo for vennene rækker. Franskmændene finder på at lave sådan nogle små nederdrægtige dartpile af stål. Den pakker man i kasser med 500 af gangen, og så lægger man sig bekvemt ovenover modparten og tømmer kassen ned i hovedet på ham. Når 500 af de her pile fløjter igennem den her, så er der ikke noget tilbage, så er alt lavet væk, og så er der ligesom ikke noget, der bærer den op og ned med det. Man begynder ret hurtigt at overveje det der med maskingevær. Det har vi jo set på jorden, det er ret effektivt. Problemet er,
Man kan ikke rigtig sigte med et maskingevær. Vi kan ikke skyde fremad, fordi det sidder ligesom propellen i vejen. Og den vil vi meget øge i ramme. Man prøver at montere dem, så man skyder sidelæns. Men så har man stadigvæk en propellen ned og målet er væk, inden vi får blinket øjnene. Der er nogen, der hitter på og monterer maskingeværet oven på den øverste vinge. Det er lidt bedre. Så skyder det hen over propellen. Men for at kunne betjene det, så er piloten nødt til at løsne sine sikkerhedsseler, slippe styregrejerne, rejse sig op til cockpittet og skyde. Og så skal man altså være rimelig heldig, før det ikke bare tipper, man falder ud. Så er der en franskmand, Roland Garros. Han har fået tennisstadion i Paris opkaldt efter sig, siger han var nemlig også tennisstjerne, der finder på, at hvis nu vi skruer sådan nogle metalplader på, lige der, hvor vores projektiler rammer, så kan vi godt montere et maskingevær foran på næsen af flyet. Og så kan vi lige pludselig bruge hele flyet til at sigte med. Så skal vi bare lægge os bag i modstanderen, og så ryger han ned. Det er super godt, og han får stribevis af sejre den første uge. Nok til, at der bliver lagt mærke til ham også på tysk side. Det, der så sker efter en tid, det er, at motoren bryster sig, at maskingeværets rakke, det løsner sig lidt, så han rammer ved siden af, spreder sin egen propel, og er nødt til at nødlande bag i de tyske linjer. Her prøver han at brænde draget af, men tyskerne snupper det, inden det lykkes for ham. Det bliver så overdraget en hollandsk flykonstruktør, Anton Schröder, der kigger på det og tænker, jeg kan lave noget, der er bedre. Han opfinder en synkroniseringsmekanisme, han bygger ind i motoren, og simpelthen gør, at når propellen drejer opad, så kan maskingeværene ikke fyre. Og så begynder der at ske noget. Der får vi det første egentlige kampfly, Fokker-Rotoplan E3. Det er nemlig effektivt med det her med at kunne bruge hele flyet til at sigte mod. Man kalder det for Fokker-Plan, fordi britter og franskmænd sejler til jorden. Og de kan ikke rigtig gøre noget ved det, og man hader Fokker for den der opfindelse. Han havde tilbudt sine ydelser til britterne inden krigen. De havde sagt nej tak, og det er jo gældt til de britter. Men det var faktisk ikke de første luftsejre. Den første noterede luftsejr, vi kender til, den kommer allerede i august 1914, krigens allerførste måned. En russisk pilot, Pyotr Nesterov, der bringer et tysk fly ned. Det er selvfølgelig en stor triumf, men den måde, han gør det på, er ikke hensigtsmæssigt. Han gør det nemlig ved at flyve ind i den. Og det er bare ikke økonomisk, fordi han dør også selv af det. Det er ikke vejen frem. Så det her med Fokker synkroniseringsmekanisme, der begynder der at ske ting og sager. Der er det ved det. I har muligvis hørt om den navnkundige røde baron. Rittmeister Manfred von Richthofen. Den mest berømte, den mest succesfulde jagerflyver under 1. verdenskrig med 80 noterede nedskydninger. Han fløj i sådan en flyver her. Hans var bare ikke brændt. Den bemaling her, det er standard bemaling. Det er den, sådan de så ud, når de kom fra fabrikken. Problemet er, at alle piloterne er jo meget opsat på at få anerkendt deres sejre. For jo flere sejre man har, jo flere medaljer vanker der, og jo mere medgørende bliver pilerne, og så videre, og så videre. Det er der, forfremmelserne ligger, og så videre. Så man vil meget gerne have anerkendt sin lufttegn. På britisk side, der er det relativt nemt at få godkendt en luftsejr. Han skal flyve hjem til sidste kommandant. Jeg har skudt 32 tyske fly ned, og så bliver man noteret for 32 tyske fly. Det skyldes, at der næsten altid er vestenvind i Belgien og Frankrig. Det vil sige, at langt det meste af luftkampe foregår over tysk territorium. Så det er meget svært for briterne at komme ned og kontrollere det. På tysk side derimod, der er man meget, meget strikse. Der kræves minimum 3 vidner. To af dem skal befinde sig på jorden, men når man flyver rundt i et apparat på den her størrelse i 2 kilometers højde, så er der ingen, der kan se, hvad der foregår. Richthofen bliver meget, meget træt af det der. Han mener sig berettiget til væsen mere end de 80, han er noteret for, så han begynder, når han har skudt nogen ned, simpelthen at lande ved siden af vraget, give sin lommekniv frem og snitte serienummeret ud og tage det med hjem. Og så værsgo, nu kommer dansk bort, slam, han er min. Det er ikke helt nok. Så han finder på det her med at male flyet rødt. Det er jo en fuldstændig vanvittig ting. At piloter er rystede, det er jo billigt. Du kan lige så godt male en skydeskive på ryggen af dig selv. Ja, siger han. Vi
Men til gengæld, så kan man saftsuseme se, at det er mig. Det gør det meget nemmere at få anerkendt sejren. Og så er der faktisk også det ved det, at det giver også en psykologisk fordel. For en modstander, der maler en skydeskive på maven af sig selv, er jo psykopat. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja, det er galende. Hvem er den mest skræmmende fjende at stå overfor? Det er en psykopat. Det er galning. For galningen ved, man tager ingen hensyn heller til sig selv. Så allerede, når modstanderne får øje på Richthofen, så begynder de at få svede i håndflader. Fordi hvad er det for en djævel, de er op imod her? Franskmændene kalder ham i øvrigt for Le Pierre Rouge, den røde djævel. Det der med røde baron, det var amerikanerne, der sagde hurtigt, det noget pjat. Han var ikke baron, han var ej her. Der sker så det, at der går mod i det. Fordi tyske propagandamaskine kan godt se, at det der med en rød flyver, det er saftsugen nemt at sælge propaganda. Så de andre tyske piloter, de kopierer det. Og de tyske jagerflyver bliver simpelthen farvelader. Man har enormt komplekse systemer med alle mulige farver og striber og ræber og heraldiske motiver på siderne og alt muligt. Så flyene bliver simpelthen customized. De bliver tilpasset til den enkelte pilot. Det må man ikke på britisk side, fordi det er, ja, det er sådan noget sportsmanship til. Det skal være fair play. Det er bundt. Ja, det er det. Det er bundt. Det er bundt. Det er guldskabet. Det er en kollektiv indsats. Vel er det ikke, når der kun sidder en mand i flyver, så er det ikke en kollektiv indsats. Det der med, at de tyske piloter begynder at male sjove ting og sager på siderne af deres fly, de understøttes i virkeligheden af deres selvopfattelse. For mange af dem opfatter sig selv som de højde efterkommere af middelalderens riddere. Ikke som helsen, men nej, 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 nej. Et af krigens uskyldige offer. Jo, ridderne ved i middelalderen, de havde rustninger på. Og når man har rustning på, så er ingen, der kan se, hvem der er inde i rustningen. Derfor udvikler man heraldikken og chokobomærker, der bliver malet på riddernes skjolde og broderet på deres hestes skabarakker osv. osv. Og det er virkelig nøjagtigt det samme, piloterne gør, for de synes, de er riddere. Resten af krigen, det er industrielt, det er massemord, det er ikke til at overskue, det er 100.000 af mennesker, der vælger rundt mudderne. Men heroppe, der er vi en mand mod en mand, ligesom det var på slagmarken i middelalderen. Det er en sandhed med modifikationer, men det var altså det, de var fuldstændig opsat. Så vi skal kigge lidt på disse bemærkede piloter og deres hjælpere. Vi starter faktisk med hjælperne. Hej nu, at du sidder og tager et skridt frem. Det her er den virkelige held. Det er mekanikeren. Fordi uden mekanikeren, så var det solgt til standard. Særligt de tyske piloter, men i en vis udstræk og også i en britiske og franske, de aner ikke, hvad der foregår med en motorcykel. Det er fuldstændig sort snak. Det blander vi os ikke i, det er vi folk til. Men uden mekanikeren, så fik de, som jeg så, jeg havde lært sagt, ikke en i jord, men ikke for, de får ikke vælen flot fra jorden. Så han er fuldstændig god værd. Man skal holde sig rigtig gode venner med sin mekaniker. Det finder de også hurtigt ud af, for ellers så kan det være, at han ligesom bruger det helt lokket og sådan noget der. Men der er også andre. Der er oppasseren. Oppasseren, det var den der lille klovn, der lige smadrede mit antikke champagnekasse. Det er ham, der vasker pilotkunderne. Det er ham, der hælder cornflakes op til ham om morgenen. Det er ham, der polerer hans klapper og beder hans overskab og så videre og så videre. Og uden ham, så vil de jo lige vægt. Så de to er i virkeligheden ganske uværende. Selvfølgelig er det piloterne, der er hovedattraktionen. Ja. Og vi starter lige med den britiske pilot her. Kære squadron commander, du betræk dem med Esther. Han er gået på ITU. Og han er heldig at være nået til Frankrig. Fordi den britiske flyveruddannelse er ufattelig dårlig. Det lykkes faktisk briterne at slå flere britiske piloter ihjel under træning i England, end tyskerne tager livet af. Jo. Englænderne myrder flere af deres egne piloter, fordi uddannelsen er ufattelig dårlig. Men uden ham, se, så altså, der er jo det ved det, at der er naturtalenter. Vi har ikke lige så mange farvestrålende æsser på den allierede side, men der er nogen. Vi har en Albert Bourne, vi har en Jennifer Cotton på britisk side, som virkelig er rasende dygtige. Det er fordi, de har et naturtalent for det.
evnerne, de personlige evner, spiller faktisk en afgørende rolle. Så hvis man har talentet for det her, og overlever træningen, så kan man nå at blive en rigtig, rigtig god pilot. De tager sig selvfølgelig også meget deres ansvar alvorligt som idoler. Så meget af tiden tilbringer de her at holde foredrag på pigeskoler hjemme i England og sådan noget. Der er en vidunderlig beretning om en engelsk pilot under Battle of Britain, under 2. verdenskrig, der havde fløjet under 1. verdenskrig. Og han holdt en foredrag for sådan en husmorforening. Og han tager sig sammen og fortæller om de der kampe, både under Battle of Britain og under verdenskrig. Og han omtaler hele tiden de tyske jægerflyvere som fucker. For fucker er producenten af den her, og det er sådan lidt synonym med tyske jagerfly. Men så er der, I kender godt, den anden betydning af ordet fucker, ikke? Så er der så en arrangør, der sådan lige træder ind og siger, at ja, når den gode pilot siger fucker, så mener han Messerschmitt. Til hvilket pilot tager, ja, some of the fuckers were Messerschmitt. Så en vis humor kan man ikke fraskrive. Nu ser de meget lapsede ud. Det var altså også arbejdsfolk. Der er beretninger, blandt andet Jan Cotton fortæller, at da han ankommer til sin base i Frankrig, det første han bliver sat til, det er at tage alle de andre på basen under armen, og så trampe op og ned af marken i timevis, for det er nemlig en gammel rødvedemark, og den skal lige trampes ned, før man kan bruge den som landingsbane. Indkvartering er der ikke noget af. Han må rulle sin sovepose ud under vingen på flyet. Men når man får efterhånden for at få sat ting i stand, så er det selvfølgelig nogle ordentlige barakker og gode lune dyner og så videre og så videre. Skal vi give en hånd til den brave britiske? Han er heldig, fordi han overlevede træning, og han er dygtig, fordi han overlevede krig. Og så skal vi jo hilse på Radebasen. Det er det der, mine damer og herrer. Det er en rigtig pilot. Det er Staffelfyrer Oberleutnant Gerhard von Hohenfall. Han leder sin egen jager-eskadrille. Han er grandfætter til Richthofen. Og han er jo også klædt på, ligesom Richthofen. Han har selvfølgelig nu vores brille her, det er uniformen. Tyskeren har flyveudstyret på. Det vil sige, at han har selvfølgelig sin uniform, men så er der den store læderjakke, den bruger man om sommeren, fordi når man kommer 2,5 km op i luften, så er det altså koldt, der er rigtig, rigtig koldt. Han har også flyverhjelmen på, fordi ja, vi skal holde ørerne varme og alt det der, og selvfølgelig flyver brillerne. Og så har han det fuldstændig uundværlige for hver jægerpilot, der spekter sig selv, et bit silketørklæder. Hvorfor har han det? Er det fordi han er en laps? Ja, nu er han en laps, men det er faktisk ikke derfor. Jeg har set en film, hvor der er en fransk flyverofficer, der forklarer sine piloter, at tørklæde, det er vigtigt, fordi man skal hele tiden sidde og dreje hovedet og holde øje med flyene, og så bliver man helt hudløs i nakken. Det er noget brøm. Den egentlige forklaring er, at den typiske motor, det er så det, som vi ser her. Det er en stjernemotor, og den roterer med propellen. Når man drejer her, kan se, så drejer motoren også. Der er et hav af bevægelige dele inde i apparatet her, og der skal rigtig, rigtig meget olie til. Det olie, det sprøjter ud i alle retninger. Cockpittet er åbent, så når han sidder der, så bliver han simpelthen pladret til med olie. Tørklæder, det er fordi, så dukker hans briller til. Han kan ikke se noget. Det er simpelthen til at tørre brillerne af. Det der med olien, og det var der champagneglas, der skulle have været inde. Vi kender godt, vi har set det på film. Når de lander efter 2,5 timer på vingerne, så hopper de kæk ud af deres fjord, tænder en cigaret, og så kommer adjutanten følgende med et glas champagne. Nej, det gør han ikke. Han kommer løbende med den der. Fordi hvad tror I, der sker, når man sidder i et åbent cockpit og ender om at få støvet olie i 2,5 timer? Det svarer til at drikke en flaske amerikansk olie. Så det er simpelthen babu afsted til lokummerne. De har galopperet mylder bag, og det er ikke altid, de når det, inden de lander. Så ikke noget champagne, niks en toiletpapir. Se, det er en historie, der har baseret i rigtig, rigtig mange år, og det er løgn. Det passer ikke, fordi flyets dynamik er simpelthen indrettet sådan, at de der dampe, de ryger ud til siderne. Man får ikke diarré af at sidde i sådan en. Grunden til, at piloterne lancerer den der, det er, at så kan de få berettiget, at de står klar med et glas konjak, hvis de kommer i væsenfagene. Så det handler i virkeligheden om alkohol. Godt. Se, hvis vi nu beder vores brave flyver her op lige at
tager du tage lidt tøj af, måske. Ja. Du må sende det der musik, ikke? Yes. Oh, tak, der stopper. Hvad er det så, der er inde i? Er det en flyver? Nej, det er ikke længere en flyver. Det er en kavalerist. Det er en såkaldt ulaner. Det kan man se, fordi han har det der... Ja, en meget lagt ulaner. Grunden til, at han er kavalerist, det er, at man har ganske vist et luftvåben, de kejserlige luftstridskræfter, men de rekrutterer fra alle de andre værn. Og det er nogle små maskiner, der ikke har særlig stor bæreevne. Det vil sige, at det er ikke store mænd, der skal op i dem. Man skal simpelthen have så lidt vægt i flyet som muligt. Kavalerister er traditionelt små mennesker, så der er rigtig mange tyske kavalerister, der søger over i luftvåben. Det skyldes, at kavaleriet inden krigen var det helt store nummer. Der var det dem, der var dagens mænd skyshovs. Men i første verdenskrig kan man ikke bruge kavaleri til noget. Richthofen startede selv som kavalerist i præcis sådan en uniform der. Men han skriver et brev til kejseren om, at han er ikke gået ind i militæret for at stjæle æg fra bønder. Det er nemlig det, de bliver brugt til. Han vil gerne overføres til luftflødekræfterne. Tak. Men når han kommer derover, så får han et par nye skulderklapper på, men ellers så beholder han sin uniform. Hvis han var kommet fra infanteriet, så havde han også beholdt sin uniform. Det er derfor, de har ridestøvler på, for det var de vant til som kavalerister. Og så er der jo lige den lille detalje. Han har stadig sine spore på. Flyet er lavet af sengelæret. Meget, meget tyndt lærret, der er virkelig stramt spændt ud. At have spore på i sådan et fly, det er ikke bare meningsløst, det er dumt. For man risikerer simpelthen at krasse rundt, fordi der er en flyver af den her time. Men de skal være der. Vi har fotografier af flere af de tyske flyveræser, der står med 1917-1918, klar til at lette i fuld battledress, med ridestøvler og spore på. Blandt andet Robert Ritter von Grein. Hvis man har set der undergang, så er det ham, der lander på en lind under kampen om Berlin 45. Han er fotograferet med spore på. Hvad? Det er simpelthen, fordi det er en del af deres identitet. Ja, det er rigtigt. Deres selvfølgelig, jeg er kavalerist. Min hest er blevet mekanisk. Den er røget 2,5 km op i luften. Men jeg er egentlig stadigvæk kavalerist i våben, for jeg er egentlig ridder. Og dermed, mine damer og herrer, er jeres trængsler til ende. Tak for jeres tålmodighed, og tak for...